Monte Carlo på P3. Det var i store træk, hvad vi havde at give til jer på en fredag, og det slutter ikke derfor. Jeg tror, at vi bliver nødt til at bede jer om noget. Ja, i aften, der slår lynet nærmest ned på TV2. Der er en fuldstændig vanvittig, festlig holdelse af Vild med Dans som fænomen, som koncept. Ja. Og fra 18.30 i aften, det starter i God Aften Danmark, så danser de til de bløder til kl. 22.30. Alt der midt imellem, ud over nyhederne, har noget med Vild med Dans at gøre. Først er der Vild med Dans i God Aften Danmark, så er der det rigtige Vild med Dans. Det bliver holdt i Odense i en kæmpe sal med 2.000 tilskuere. Så er der Vild med Dans, der var engang, og så er der Vild med Dans afgørelsen. Og det er rigtig Vild med Dans, vi skal have fat i, fordi det er her, vi har brug for lidt hjælp. Det forholder sig sådan, at Europas bedste fodboldspiller, Allan Simonsen, af den ene eller den anden årsag har forvildet sig ind i det her program. Ja. Og han hænger lidt, fordi at man bliver stivbenet af fodbold. Bare spørg dem ude i Brøndshøj, Esben. Det går ondt. Kim, jeg kan se dig. Du kan knap nok nå tæerne. Ingen og gang. Du har ikke spillet mere end 5-10 år. Jeg kan ikke engang nå min hofte. Nej. Det gælder også for Allan Simonsen. Og vi vil bare gerne se ham blive i programmet. Fordi vi holder helt inderligt hjerteligt meget af Allan Simonsen, og han skal gå videre i det program. Og det har også lidt at gøre med, at Ekstrabladets Nationen bliver rasende, og jeg tror, at der bliver fusket med stemmerne og alt muligt andet. Ja, det ligger selvfølgelig oveni i den store pakke, så vi vil gerne anbefale i aften, når det starter kl. 8, og så ind til afgørelsen 21.50, at man tager sin søsters telefon, at man tager au pairens telefon, man tager sin egen, man går over og tager naboens mobiltelefon, og så sender man... Køb en af dem, de kriminelle har med SIM-kort også. Ja, du skal bare skaffe telefoner. Så sender du sms'en med ALS, står altså for Allan Simonsen, ALS til 1234. Og så får vi reddet Allan Simonsen igennem Vild med Dans, fordi der er selvfølgelig kun en rigtig vinder af Vild med Dans. Det er selvfølgelig Europas bedste fodboldspiller. Sorry. Vil ikke være sød at sætte en alarm og gøre det. Det er ikke for at skabe Ragnarok derovre, eller for at regne på deres parade her midt i 25-års jubilæet. Tværtimod. Nej, det er en hyldest til festen. Fordi... Og det er et scoop for TV2, at de har Allan Simonsen med. Ja, og ikke bare det her program, han er med i flere programmer hen over ugen. I skal have hjerteligt tillykke med det, men vi vil så gerne fortsætte, at Allan Simonsen er i det program. ALS 1234 sms amok. Sted mellem 20 og 21. Så bliver vi glade, Allan Simonsen bliver glad, TV2 bliver glade. Dem på Ekstrabladet bliver ikke så glade, men det er det eneste. Så kan I også lige få den her. Not the beast! Ja. Not the beast! My eyes! My eyes! For når man nu er ved at blive kvalt i dræberbier fra Kina, som Nicolas Cage her, så kan man i morgen, efter vejerne har lagt sig fra Vild med Dans, altså kavalkaden i aften, så er der i morgen kl. 7.05 til 7.30 på TV2 Zulu en dokumentar om Nicolas Cage. Den kan man lige stå ekstra tidligt op og se, når man nu alligevel er inde og sætte sin alarm på sin HTC til kl. 20 i aften med teksten ALS til 1234. Var det en tv-guide? Det var tv-guide. Trusler og glæde, så må vi også lige sige et stort tak, og det er jo ikke sikkert, det er jer, vi skal takke, men i hvert fald havde en så stor del af Danmarks befolkning kærlighed til Allan Simonsen. Ja, og det er jo i forbindelse med TV2's største flagskib på scenefladen, nemlig Vild med Dans. Allan Simonsen, han er videre. Han var ikke engang i omdans, som det hedder den her gang. Og det vil vi gerne sige tak for. Ja. Og jeg kan se, Esben, at det bare ikke er alle, der synes, det er lige så fedt, at Allan Simonsen er videre, som vi er. Det har afført reaktioner, og allerede da vi sagde, at vi håbede, at Allan gik videre, der begyndte de hissige røster at lyde. Nationen har også lige fået ind. Jeg har bare lige været inde og se, hvad de synes om det. Der er en her. Hvor er det trist, at en samling terrorister på den måde kan ødelægge noget, som 1,5 millioner har været glade for at se i 10 år. Det er en hån imod alle de dygtige dansere, der kæmper for at gøre det godt. Please TV2, snyd næste gang og smid Allan ud. Der modsiger de jo lidt sig selv i forhold til sms-stemmerne. Men næsten, jeg kan forstå, at vi simpelthen er... Altså, vi danser på kanten af terrorparagrafen. Vi er inde under terrorparagrafen her. Vi bliver beskyldt for at sabotere Vild med Dans, så det er jo ikke det, vi vil. Vi vil bare gerne se Allan vinde, fordi vi synes at han danser godt, og ikke bare, han danser godt. Han danser jo fuldstændig ligesom dig, Esben. Præcis. Jeg er Allan. Ja, altså på et dansegulv. Elektrisk er I, begge to. Og det skal hyldes. Og apropos at kalde nogle terrorister i et kommentarspor, så kommer vi lidt ind på det senere. Vi skal snakke om debatkultur på nettet. Vi skal også en tur med politiknyt. Der er en quiz, der er mere debatnyt. Der er et hurtigt par i byen, og der er så meget. Monte Carlo på P3. Det bliver et ja tak.
herfra. Jeg ved ikke, hvad det rigtige underlæg vil være til det, vi skal til. Her er der en, lad os bare kalde det endnu en finale. Ja, det er vigtigere. Meget vigtigere end Danmark-Italien. Fuldstændig, fordi det VM, det er kørt i sænk. Men der er et VM, der stadig kan nå at blive vundet. Ja, og det er VMD, altså Vild med Dans. Og nu skal vi jo holde os inden for retningslinjerne, hvilket vi jo ofte gør. Og jeg ved, du har læst det etiske kodex. Det har jeg, og jeg siger bare, at jeg er kæmpe fan af Allan Simonsen. Og apropos fodbold. Ja, det er jo en apropos til, altså fredag og lørdag, den tager TV2. De kan jo ikke forvente, at vi ser landskampen, og så ikke stemmer på Allan Simonsen i Vild med Dans. Det kan man jo ikke. Der er så mange associationer til landshold, til rød-hvide farver, til klaphatten. Det hele, det emmer Allan Simonsen. Det er som om, når man træder ind i parken i aften, så visker det Allan Simonsen. Vi kan ikke fortælle andre, hvad de skal gøre, men Nej. Programmet er navlepillende, og jeg vil fortælle, hvad jeg gør. Hvad skal du lørdag aften, Peter? Jeg skal se Vild med Dans, og så skal jeg stemme på ham ved at skrive ALS og sende det til 1, 2, 3, 4. Og det er et sted mellem 20 og 2045, jeg gør det. Det er det, jeg gør. Og så kan du kalde mig trendsetter eller skruebrækker. Jeg er nok et sted indimellem. Okay, det er noget af det, du skal. Ja. Det er fredag aften. Det er lørdag aften. Ja. Okay. Jeg har ryddet jeg tænker faktisk, at jeg vil sætte mig ned, og så vil jeg skrive en mail til alle, jeg kender. Og i den mail, der vil jeg skrive, hej med jer. Så blev det lørdag. Nu er der Vild med Dans. Der er gået, der er Vild med Dans på TV2. Ej, jeg glæder jer. Jeg har glædet mig som en lille hund. Og jeg vil bare sige, at jeg stemmer på Allan Simonsen, fordi jeg synes, han er en gæv gut. Han danser som mig. Og derfor synes jeg, at det kunne være fedt, hvis I også stemte, alle mine gode venner. Og I kan bare gøre, som jeg gør. Jeg tager nemlig min telefon, og det er jo en DR-telefon. Så på den måde, så er det jo jeres penge, jeg bruger til at stemme med. Ja. Det skal I bare vide. Ja. Men licens, det er noget, vi giver til hinanden. Og i morgen lørdag, der giver vi den til Allan Simonsen. Ej, det er også pokkers. Nej, det er det. Hey. Det er jo popularitetsprogrammet. Det er det, og det er demokratiet. Det er jo det, der virker. Og det er jo kæmpe cadeau til alle dem, der elsker Vild med Dans, ligesom vi gør, at det ikke er om, hvem der er smukkest, men hvem der er højst elsket. Præcis. Der har vi ikke sagt, at Allan Simonsen ikke også er smuk, for det er han. Vi kan få Allan Simonsen altså hele vejen til månen, og det skal vi. Ja. Det kommer til at ske. Monte Carlo på B3. Lidt for meget fart på, og kæmpe vinger bagud. Og jeg tror sjældent, at her går det godt har passet bedre. Ja, det eksploderer i dag. Det gør det, og man sidder derude og tænker, man siger ikke det hver dag. Det kan godt være, men i dag passer det. I dag gør det. Det er meget voldsomt dag. Det er onsdag. Vi er midt i en krise, der på mange måder trækker paralleller til Mohammed-krisen. Den kan alle relatere til. Ja. Den her gang handler det om Vild med Dans. Truslen er lidt tættere på. Men rabiate kræfter, de er på alle sider af vandene, og også i Vild med Dans, skal vi love for. Vi frygter for vores sikkerhed. Vi har sendt en bøn til PET og Jakob Scharf om, at vi bliver mandsopdækket på lige fod med Pia Kjærsgaard, Nasser Carter, Pingo og de andre. Det vil være fair. Og vi vil ikke have Jakob Storm. Overhovedet ikke. Vi vil have Bonniksen. Det er Bonniksen eller ingen. Og det betyder også, at vi simpelthen allokerer. Det er en risikovurdering, der er blevet foretaget. Så her, torsdag og fredag, der kommer der ikke Monte Carlo. Vi gemmer os. Vi kan ikke sige hvor. Vi går under jorden. Ganske enkelt i 4 dage. Og så regner vi med, at det er drevet over på mandag. Det kan jo være, at det kommer an på afstemningen på fredag, hvordan det går, om vi skal blive væk nu mere. Ja. Men det ser vi jo. Nu går vi under jorden. Kl. 16.00 går Monte Carlo under jorden. Men indtil da, indtil vi går under jorden, så går det amok. Fordi vi får en gæst i dag, og det er ikke sådan hvilken som helst gæst.